Nå, vi er på vej ned til vandet, og det er Kasper, det er Tanjas søn, som har lovet at indvælge i at tage film, selvom han ligner en bankrøver. Og Tanja, er du vild med tanken? Nej, ikke lige nu. Nå, fortæl mig lige, du har en strategi, og jeg vil jo gerne vise folk, hvordan de bliver arbejdet med strategier. Hvad har du tænkt dig at gøre? Strategi, det er at tælle 20 meter op langs strandkanten. Ja. Se, om jeg kan svømme den bane. Ja. Første omgang. Ja. Og 20 meter, det, hvordan lige tjekker vi det ud her? Ja, det gør jeg ved, at finde nogle tæppe. Ja, eller nogle badesko. Vi skal jo hurtigt i vandet, fordi videofilm på nettet, det skal gå hurtigt. Så vi laver lige hurtigt 20 meter. Ja, det var den ene. Kom. Så, ja, det er godt. Så vi skal lige have 20 meter hurtigt her. Ja, okay. Hold det op. Det ser godt ud. Nej, tror du det ikke er meget? Jeg tror det ikke det er 40 meter, Daniel, for jeg skal jo svømme med. Okay, så det her, det er banen, du har tænkt dig at svømme. Det er ligesom lidt over. Derfra der til. Jamen, så smider vi vel sådan til bare håndklæderne. Giver denne her til Kasper. Og Kasper, du holder den bare og laver lidt interview med mor, når hun kommer op, ikke? Og den skal bare hele tiden løbe og lyse. Ja, du følger hende bare. Det er hende, der er hovedpersonen i dag. Nu er hun så til gengæld ud at løbe. Var det ikke i vandet, du skulle, Tanja? Hvordan har du det lige nu? Lige nu, der synes jeg, at det er lidt godt. Og jeg er forpustet. Og jeg kan godt mærke, at jeg ikke har været lige siden det var 8 grader. Men lige om lidt, så ved jeg, at jeg får det helt vildt fedt. At det begynder at prikke kroppen nu. Slut, jeg kan ikke tage lidt ind. Skal jeg bare slukke den? Altså, jeg kunne ikke forestille mig, hvor koldt vandet er. Altså, jeg fryser. Har du på samme måde som før? Ja. Lige nu. Nu har jeg det som om der er rigtig koldt. Hvad med dig, Mette? Hvordan har du det? Det er så godt. Og jeg har hørt... Jeg har også hørt Tanja sige, at det her det er bedre end sex.
Jeg ved ikke, om hun vil referere for at sige det, men hun har faktisk sagt det på en video, der ligger på min YouTube-kanal. Jeg vil bare alle opfordre alle til at komme ud, det ser jeg hver eneste gang. Det er så skønt. Så lad os lige følge Tanja ind i sammen. Nu tror jeg, at Tanja synes, det er koldt. Ej, man må ikke gå ind med sandt. Nej, vi må lige have fødderne. Vi må lige have fødderne. Der er is på det her vand, det vil jeg bare sige. Så koldt er det. Nå, lad os komme ind i sammen. Jamen tak for det. Og hovedpersonen, hun går lige i sauna. Tak. Nej, hun har været til verdensmesterskaberne i Finland, og så var 50 meter, hun har den hurtigste danske pigetid. Okay, og så er det koldt. Jamen, hun træner ikke så meget. Så nu laver jeg bare en masse videoer for at få hele Danmark til at tage masse Sibirien i 2016. Godt gået, Tanja. Jeg tror, jeg ikke, hun skal...